Klokken er 7, og han tager et bad. Ryger sig en fed og spiser aftensmad. Han tænder sin PC og sætter sig ned. Går på Arthur for at se om han har fået en besked. Så går han i skabet og finder sit tøj. Et Gucci-bælte og en nedringet trøje. Han barberer sit hoved og slukker sine bryn. Og det kommer gæsterne, for de skal i byen. Han vil på det gå mit enden på 20, men han vil gøre alt for at blive damernes ven. Han vil barbere sin ben og træne sin krop, men han har ikke forstået, at pigerne har fået nok. For når Sigurd er stiv, bliver han hentet af mor, og så kører hun ham hjem, hvor han bor. Og der er ingen, der ved, hvad han bliver kærlig mor. Buller mand og klubber Hånsen.